Eftermiddag, 3:15. Et stuebord. 8 børn, 7 år gamle. Mellem kagekrummer og et væltet glas appelsinjuice ligger et kortspil slået op. Svinebasse. På kortene griner tegnefilmsgrise, nogle lyserøde og rene med glitterstjerner, andre brune og tilsølede med lerklumper. Et barn spiller lige et regnkort. Lysblå sky med smilende ansigt. Målet: at gøre et andet barns beskidte gris rent. Det angrebne barn løfter teatralsk hænderne, stønner, lider, men øjnene gnistrer, for på trækbunken ligger gengældelsen allerede klar. Spørgsmålet er ikke sådan, hvorfor barnet er sur. Spørgsmålet er, hvorfor er det ikke? Velkommen til Project Ludus. Hvis I lytter for første gang, vi er Til og Lind, og vi dissekerer spilmekanikker. I dag tager vi fat i et tysk børnespil, der har uventede lektioner i spildesign. På bordet foran os ligger en 2012-udgave af Svinebasse, Kosmos Valag. Æsken er orange-rød-brun. På den en grinende, tilsmurt tegnefilmsgris i mudder, og tilholder allerede et kort op. Det her er et regnkort. Lysblå sky med smilende ansigt. Tysk tekst Regenschauer. Under skyen drypper stiliseret vand på en ren, lyserød gris. Kortet er 59 x 91 mm. Standardformat. Mat overflade. Man mærker papirstrukturen, ingen plastikbelægning. Og jeg holder modkortet et snavskort. Brun mudderpøl med dyreblær. En beskidt gris griner i forgrunden. Til det, du beskriver, lyder som en produktanalyse. Det er det også. For disse fysiske detaljer er en del af systemet. Den matte overflade føles børnevenlig, ikke glat som plastikkort. De afrundede hjørner, sikkerhed. De store, børnevenlige illustrationer. 80% billede, 20% tekst, læsbarhed for begynderlæsere. Du har målt kortstørrelsen med lineal, ikke? Selvfølgelig. Vi spillede en testrunde før denne optagelse. Foran Til ligger 3 grisekort, foran mig 2. En af mine grise har en lade, Og jeg har gjort dine beskidte grise rene 2 gange. hvilket viser mig, at du er et monster. Jeg fulgte reglerne. Præcis hvad et monster ville sige. Men i al alvor, det er det fascinerende ved Svinebasse. Det er et spil, hvor du aktivt ødelægger andre spilleres fremskridt. Direkte angreb. I voksenspil som Munchkin bliver denne mekanik ofte kritiseret som giftig. I Svinebasse 200.000 salg i det tysktalende område. Nominering til børnespil af året 2012. Lad mig definere kernelykken. Hver gris er enten ren eller beskidt. Binær tilstand. Ren betyder værdi 0, bidrager ikke til sejr. Beskidt betyder værdi 1 tæller. 3 beskidte grise, øjeblikkelig sejr. Lykken. Du spiller et snavskort, din gris bliver beskidt. Modstanderen spiller regnkort, din gris bliver ren igen. Du spiller et ladekort, din gris er beskyttet. Modstanderen spiller lynkort, laden bliver ødelagt, grisen er sårbar igen. Igen regnkort, tilbage til ren. En endeløs cyklus af tilstandsskift. Præcis. Binær tilstandsmanipulation med direkte angreb, det er det strukturelle DNA. Og her er den centrale tese for denne episode. Svinebasse er ikke et kortspil om grise. Det er et socialt eksperiment om, hvordan humor legitimerer aggression. Den samme mekanik, direkte angreb, ødelægge fremskridt, som i Munchkin anses for frustrerende, bliver her forvandlet af 3 faktorer. For det første, humoristisk præmis. Snavs er godt. Det er absurd. Børn elsker det. For det andet, korthed. Spillet varer 15 minutter. I et 2 timers spil ville samme tab af fremskridt være traumatisk. I 15 minutter, en joke. Minut 1 efter nederlag, uretfærdigt. Minut 3, lad os spille igen. For det tredje, held 66% tilfældighed i korttrækning. Spillet beviser en kritisk indsigt. Etik er ikke et spørgsmål om mekanik, men om præsentation. Strukturelt identisk med frustrerende sabotagespil for voksne. Psykologisk en helt anden oplevelse. Og spørgsmålet vi besvarer i dag, hvordan designer man direkte konflikt, der får børn til at grine i stedet for at blive frustrerede? Lad os dissekere kortbunken anatomisk. 3 kort i alt. 20 snavskort, det er 23%. 15 regnkort, 25%. 10 ladekort, 10 lynkort, hver 17%. Og 5 specialkort, 8%. Lyder disse tal som tilfældigheder? Nej. Disse forhold er præcist kalibreret. Se her, 2 snavskort per regnkort. Det betyder, du kan gøre grisebeskidte dobbelt så hurtigt, som modstandere kan rense dem. Det tvinger aggressiv spillestil. Angreb er mere effektivt end forsvar. Præcis. Og manglen på lader, kun 17%, tvinger spillere til risikobeslutninger. Du har 1 lade, men 3 grise. Hvilken beskytter du? 2 forbliver sårbare. Det er faktisk elegant. Et simpelt forhold skaber strategisk dybde. Nu bliver det interessant. Der er 3 teoretiske strategier. For det første, rush. Du gør straks alle grise beskidte uden beskyttelse. Hurtigt,
men sårbart. For det andet, skildpadde. Du venter på lader, bygger langsomt beskyttede grise op. Sikkert, men langsomt. For det tredje, balanceret. 1-2 grise risikabelt, den tredje beskyttet. Og hvilken strategi er optimal? For erfarne spillere, balanceret. Det er det strategiske optimum. Men, og dette er kritisk, børn spiller ikke optimum. Nej. Børn spiller impulsivt. Jeg trak 3 snavskort og spiller dem alle med det samme. Det høje helselement, 66% korttrækvarians, betyder, at den optimale strategi taber ofte til heldig korttrækning. Hvilket betyder, at et 7-årigt barn, der spiller intuitivt, kan slå en voksen spilteoretiker. Absolut. Og det er faktisk brilliant, fordi det forhindrer, at ældre søskende eller forældre dominerer. Spillefeltet bliver udjævnet. Gennem kaos. Gennem kalibreret tilfældighed. Her er den mest risikable beslutning i designet. Lader forbliver permanent på bordet, indtil lyn ødelægger dem. Det er permanens. I Uno forsvinder reverse kort med det samme. I Svinebasse, laden ligger der synlig for alle. Hvorfor er det risikabelt? Fordi det kan gå katastrofalt galt. For mange lader, defensiv dødvande. Ingen kan angribe, spillet fryser. For få lader, de er ubrugelige. Ingen investerer. Og Bebenroth, designeren, ramte den gyldne middelvej. De lader, de lyn, nok til investeringsbeslutninger, for nok til sårbarhed. Denne permanens skaber synlig ændring af spiltilstanden. Spillere ser laden på bordet. Det er mere transparent end skjult håndkorthåndtering. Det er også psykologisk interessant. Når jeg bygger en lade, investerer jeg følelsesmæssigt. Og når nogen ødelægger den med lyn... Lad mig vise angreb-forsvarscyklusen. Snavskort på ren gris. Gris bliver beskidt. Ladekort ved siden af, gris er beskyttet. Lynkort på lade. Lade bliver ødelagt. Regnkort på gris. Gris bliver ren. Den visuelle dans af kort på bordet viser kaskaden. Og nu overtager jeg, fordi vi har snakket om kaskaden, men ikke om følelsen ved det. Lad os tale om den humoristiske værdiomvending. Snavs er godt. Det er absurd. Forældre bruger år på at lære børn, at snavs er dårligt. Og så kommer Svinebasse og siger, nej, i dag er snavs målet. Tematisk subversion. Men det er ikke kun tematisk. Det er psykologisk funktionelt. Denne absurde præmis skaber følelsesmæssig afstand. Når min gris bliver gjort ren, blev jeg ikke angrebet. En fjollet tegnefilmsgris blev rengjort. Det tematiske lag virker som buffer mellem mekanisk angreb og følelsesmæssig reaktion. Interessant sammenligning. Forestil dig, Svinebasse havde et skattejæger-tema, identisk mekanik. Men jeg stjæler din skat. Det føles personligt. Din gris er ren, er latterligt. Forskellen ligger udelukkende i emballagen. Så temaet er ikke dekoration. Det er strukturel nødvendighed. Præcis. Og så er der peak-end-princippet. Det er et psykologisk koncept af Daniel Kahneman. Mennesker husker oplevelser baseret på det mest intense øjeblik, peaken og slutningen. I Svinebasse. Peaken er det dramatiske øjeblik. Nogen har 2 beskidte grise, prøver at få den tredje beskidt. Alle spillere er anspændte. Slutningen er brat, nogen vinder. Og så frustrationen fordufter ekstremt hurtigt. Halveringstid. Tiden det tager, før vrede forsvinder. I et 2 timers strategispil, hvor nogen i minut 90 ødelægger din fremgang. Halveringstiden er dage, du husker det en uge senere. I Svinebasse, minut 1 efter tab, uretfærdigt. Minut 3, lad os spille igen. Spillet er så kort, at frustration ikke har tid til at sætte sig. 15 minutters helbredelse. Netop. Og så er der den tredje faktor, held som mekanik til at redde ansigt. Du sagde tidligere 66% tilfældighed. Det er strukturelt set meget. I et voksen strategispil vil det være en designfejl. Men for børn er det psykologisk beskyttelse. Hvis jeg taber, så kan jeg sige, jeg havde dårlige kort. Det er eksternalisering. Tabet ligger uden for min kontrol. Jeg behøver ikke sige, jeg er dårlig til spillet. Dobbelt ydmygelse undgås. At spille dårligt plus blive angrebet er social død. Især for børn er, hvis selvværd stadig er skrøbeligt. Det høje helselement er ikke en svaghed, det er en feature. Det beskytter spillerne mod sig selv. Det er faktisk ret smart. Bebenroth forstod, at børn har et andet forhold til retfærdighed. Børn har endnu ikke et udviklet behov for meritokrati. Forestillingen om, at kunden skal belønnes. De accepterer held. Og Svinebasse udnytter det. Hør lige her. Det er den lydlige signatur af en Svinebasse-runde. Lys, eksplosiv fnisen, teatralsk stønnen, kortblanding, håndflader, der klasker mod bordet ved dramatiske vendinger. Spillet lyder af glæde. Og det er alkymien. Mekanisk er det sabotage, akustisk er det fælles latter. Men vi er nødt til at være ærlige. Lad mig liste de mekaniske synder. For det første, fremskridtsomvendelse. 2 ud af 3 beskidte grise kan renses i et træk. Det betyder 66% fremskridt tabt på et øjeblik. Of. For det andet, mangel på handlekraft.
4% af trækkene føles meningsløse gennem dårlig korttrækning. Du trækker 3 regnkort, men alle grise er allerede rene. Du kan ikke gøre noget meningsfuldt. Det er frustrerende. For det tredje, kongemagerproblemet. Med 4 spillere afgør spiller 3 og 4 ofte, hvem der vinder mellem spiller 1 og 2. De kan ikke selv vinde længere, men de vælger vinderen gennem deres angreb. Det er mekanikker, der i voksenspil som Munchkin kritiseres som ødelagte. Præcis. Så hvorfor er Svinebasse fritaget? Fordi målgruppen er anderledes kalibreret. Børn har ikke behov for meritokrati. De forventer ikke, at spillet er retfærdigt i voksen forstand. De accepterer kaos. Men er det en undskyldning? Nej, det er en forklaring. Og her er den pædagogiske værdi. Svinebasse lærer frustrationstolerance. Din gris blev rengjort. Giv ikke op. Det lærer probabilistisk tænkning. Hvor sandsynligt har min modstander et regnkort? Det lærer social navigation. Hvem angriber jeg uden at sætte venskaber på spil? Men strukturelt set lærer Svinebasse sabotagetænkning. Er det virkelig bedre end kooperative spil, som Frugthaven fra Harper, der lærer teamwork? Det er et fair spørgsmål, men verden er konkurrencepræget. Børn skal lære at navigere konflikter, og Svinebasse tilbyder et psykologisk sikkert rum til det. Bedre at lære i spillet end på legepladsen. Okay, men kun hvis den sociale kontekst passer. I en spillegruppe for børn, hvor mobning allerede er et problem, kunne Svinebasse være skadeligt, da det kunne forstærke eksisterende dynamikker. Rigtigt. Spillet selv er neutralt, implementeringen afgør det. Voksenmoderering er kritisk, og så er der konkrete svagheder i designet. For eksempel, Farveblindhed, grøn for ren, brun for beskidt. Det er problematisk for 8% af mænd med rød-grøn svaghed. Der er ingen alternativ symbolik i standardudgaven. det betyder, at farveblinde børn kan ikke selvstændigt vurdere spiltilstanden. De er afhængige af andre. Netop. De skal spørge, er min gris beskidt eller ren? Det er ekskluderende, og det er en løselig designsvaghed. Symboler i stedet for kun farver, stjerner for ren, mudderdråber for beskidt. Det ville løse det. Cosmos har delvist adresseret det i senere udgaver, men ikke fuldstændigt. Det forbliver et tilgængelighedsproblem. Så, Svinebasse er etisk forsvarlig under de rette betingelser, passende moderering, børnenes følelsesmæssige modenhed, kulturel forståelse af, at det er sjov, ikke reel konflikt. I dysfunktionelle miljøer kan samme spil være skadeligt. Etik i design er kontekstafhængig. Det er produktiv ambivalens. Den bedste slags ambivalens. Tankeeksperiment. Redesign Svinebasse med modsatrettet designfilosofi. Hvad opstår? Det bliver interessant. Jeg kalder det griseri. Et kooperativt eurospil, 5-årfyre til 60 minutters spilletid. Spillere styrer sammen en svinebesætning. Mål, optimal balance mellem renhed til markedssalg og snavs til grisesundhed. Vend snavs for sundhed. Rigtige grise har brug for mudderbade til termoregulering. Griseri vil være biologisk præcist. Selvfølgelig. Okay, lad mig beskrive mekanikkerne. I stedet for konkurrence, kooperativt, fælles sejr eller nederlag. I stedet for kaotisk, deterministisk, åbent kortudlæg, 80% kunden. I stedet for 4 korttyper, 12 foder, vand, mudderbade, børster, dyrlæge, marked, vejrhændelser. I stedet for binære tilstande, grise med flere tilstande. Ren, beskidt, syg, sund, alle kombinerbare. Ren, syg, gris. I stedet for humor, realistisk landbrugssimulation baseret på reel grisebiologi. Det ville fejle totalt for den oprindelige målgruppe, 7-årige børn. Og absolut for komplekst, for langt for seriøst. Men det kunne være interessant for hobbyspillere, ligesom Agricola eller Viticulture. Afvejningen. Svinebasse har bred appel, men lav levetid. 20-3 partier, så er det udtømt. Hovedtiltrækningen er social interaktion. Griseri vil have smallere appel, men høj levetid. 100 plus partier. Hovedtiltrækningen ville være optimeringspuslespil. 2 radikalt forskellige filosofier. Samme mekaniske basis. Tilstandsmanipulation hos grise. Det er indsigten, ikke? Mekanikken er neutral. Filosofien for hvem, hvorfor, hvor længe bestemmer alt andet. Svinebasse er et socialt smørmiddel. Det får folk til at grine. Griseri vil være kognitiv træning. Det får hjerner til at optimere. Ingen version er bedre. De tjener radikalt forskellige behov. Og det er faktisk beroligende. Fordi det betyder, at designbeslutninger ikke er universelt rigtige eller forkerte. De er kontekstafhængige. Lad os vende tilbage til børnefødselsdagen. Husker du øjeblikket? Barnet, hvis gris blev gjort rent, stønnede. Næh, min gris. Og så? Barnet trækker et kort, griner, spiller et lynkort på et andet barns lade, råber, din lade er væk. Runden eksploderer i latter. Ingen er rigtigt sure. Om 5 minutter er spillet slut. De starter en ny runde. Svinebasse overtræder alle regler for moderne spildesign, højt helselement, sabotagemekanikker, flad strategi og alligevel 200.000 plus salg, 12 plus år i tryk. Hvorfor?
Fordi Frank Bebenruth kendte sin målgruppe så godt, at han vidste, hvilke regler han måtte bryde. Børn har ikke brug for et retfærdigt spil i voksen forstand. De har brug for et sjovt spil, hvor de kan grine med venner, lære at tabe og spille igen om 15 minutter. Grisen på æskeren griner, tilsmurt, beskidt, lykkelig. Nogle gange er den bedste designbeslutning ikke den klogeste mekanik, men den, der efterlader fælles latter i slutningen af et spil. Svinebasse er en mesterklasse i målgruppespecifik design. Strukturelt præcist, psykologisk kalibreret. Og lektionen for os alle, etik i design, er ingen universel formel. Det er et spørgsmål om kontekst, målgruppe og øjeblik. Til næste episode. Tak for at lytte.